Jeg hedder Marco Madsen, og jeg forbereder mig til de olympiske lege i Rio. Vi er taget op i bjergene i Spanien, hvor vi er på højdetræningslejr. Heroppe handler det om at presse mig selv til det absolut yderste, og gøre mit bedste for at komme i livsform og gøre mig klar til de næste måneders hårde sparring. Jeg er kommet tilbage efter en alvorlig hjernerystelse, og nu gælder det om at få det bedste ud af hver træning og hver dag. Jeg kan ikke spå om fremtiden, men jeg vil garantere, at jeg gør mit yderste og kæmpe for min drøm. OL er ikke hver 4 år. OL er hver eneste dag.